rigtig gode forpakninger dem. Hurtigt, hurtigt, hurtigt ud. Ikke lad dig låst på banden, Cecilie. Cecilie, væk fra banden. Jo. Brug din hurtighed. Han er stærkere, end du er. Bare. Det var rigtig fint, du forsøgte. Du prøver for meget, når det er. Lykkes det ikke første gang, så ud af den. Ja, det er godt. Så fordi jeg prøver det, så det ikke er rigtig første gang. Nej. Og på det sikkert, du kommer til at placere dig i en lukke. Ja. Ja. Hvad træner de andre? Nede med sværet.
Jeg kan ikke nå så langt. Ind mod dig selv. Boom. Jeg kan ikke nå så langt. Andreas, var det en god idé at få dem til at slås igen? Så. Jeg får min blænding med mig. Hold it,
Så er torsdagstræningen færdig, og i dag har vi haft Buhurt Baby med. Andreas er kommet forbi med sin dejlige lille dreng. Det er ikke mig, der er Buhurt Baby. Det er Andreas, der er Buhurt Babyen. Og Andreas, han har taget sin Buhurt Baby med. Nu skal I se. Det bliver godt. Babyen står lige deroppe. Nej, babyen er lige her. Tre uger gammel, så I skal glæde jer til jer, der er gravid. Det gør. Her i bruderskabet, der bliver man gravid rimelig hurtigt, kan man se. Det her, det er jo ikke. Nå, men kom ud og træn buer, det er sjovt. Det skal ikke, og man bliver glad. Vi skal jo til, ikke den her weekend, men næste weekend igen. Der skal vi til, Holland og slås, en af de store turneringer, så det bliver dejligt. Så følg med, når Sons of Haddocks, de går ned og giver noget. Hej.